Hej, kendt for bekendt. Jeg vil lige vise hurtigt, hvordan du tester en højtalerenhed, for om den har sprunget svingspolen, som er den mest hyppige årsag til, at enheden er i stykker eller blæst af, og så skal skiftes ud. Så du skal vide, hvad impedans du leder efter, altså hvad er modstanden på din højtaler. De fleste enheder er enten 4 eller 8 ohm, så det er det, du sådan set ser efter. Den, hvad kan man sige, ohm-værdi, som er en impedans, er så ikke den, du måler med DC, som her for måleinstrumentet her. Det er reelt den værdi, som hedder RE, men vi er rimelig tæt på. Så for en 8 ohms enhed leder du efter en værdi, der ligger fra omkring 6,5 op til 7,5 ohm her på multimeteret i ohm. Og for en 4 ohms enhed vil den ligge fra omkring 3,2 op til omkring de der 3,9. Så det er det, vi leder efter. Så vi har en 8 ohms enhed her, så lad os prøve en gang og se, hvordan den har det. Vi sætter vores multimeter i ohm. Og så sætter du simpelthen bare lige hen over polerne her. Og her kan vi se, at vi måler en modstand på 0,5-0,6. Det vil sige, at svingspolen herinde er simpelthen smeltet sammen og laver en kortslutning, som er en af de helt lede måder, at en enhed dør på, fordi at det laver faktisk en kortslutning hen over din forstærker og kan tage udgangstrinet og kan dræbe udgangstrinet ud, altså sammen med at dræbe eller sammen med at enheden er blevet defekt. Så en anden måde, at man vil måle, hvis det bare er den defekt, det er, at man måler, at den er uendelig eller den er meget høj. Hvis den ligger alt, der ligger, hvad kan man sige, over 8 ohm på en 8 ohms enhed, vil være en eller anden form for defekt. Og det er den mest hyppige måde, at man ser den type defekt med. Ellers lad os prøve lige at vælge en bas mellemtone, eller en bas, som virker. Så den her, den er også 8 ohm. Og så måler vi her 6,7, og det er så ganske sundt. Og det er simpelthen måden på det. Sæt dit multimeter til ohm-måling, og så ser du, hvad din passer nogenlunde for den højtaler, du nu engang har. Her er det kendt for bekendt. Kan I have det godt. Hej.